Hej. Hej. Prøv lige til tid engang. Går det godt? Ja. Jeg tænker, i dag... Jeg ryster lidt, fordi jeg er lidt nervøs, men jeg græder også lidt. I dag bliver det lidt mere stille og roligt, end det har været før jeg var på. Det er tredje gang, jeg er på, så det er stadig rimelig nyt. Jeg lagde ud med min debut, der valgte jeg at tage alt mit tøj af op på scenen. Ja, det var ret specielt. Så jeg har jo heldigvis en ret dejlig græs udekrop fra naturens side, og en dejlig kulør også, men ja, det var selvfølgelig anden gang, der ville jeg så at besvime op på scenen. Så hvad jeg lige finder på i dag, det ved man jo aldrig. Men jeg tænkte, vi skal starte med at snakke om, jeg har fundet en liste, som jeg fik som reklame på Instagram, som er sygt irriterende. Det var en liste over de mest usexede hobbyer, mænd kunne have, ifølge kvinder. Og det kom fra en profil, der hed Lad Bible. De har altså 15 millioner følgere, så jeg tog det ret personligt. Og dem, som ligesom virkelig bongede ud, det var, hvis man læste comic books, altså tegneserier, så anime, og så porno. Og hvis der er noget, som jeg er sådan helt exceptionelt god til, og virkelig har dedikeret meget af mit liv til, så er det Pokémon. Som jo altså på sin vis lidt krydser alle punkter af på en eller anden måde. Så det synes jeg godt nok vil irritere. Men jeg har virkelig spillet meget Pokémon. Og det har sådan fulgt mig lidt igennem hele livet på en eller anden mærkelig måde, fordi på en eller anden måde så vokser man jo lidt fra det, ens sådan børneinteresser. Men det har sgu vise sig at passe ret godt ind ret mange steder, synes jeg, som er ret irriterende. Fordi jeg har sådan lidt, da jeg blev 13-14 år, og man sådan lidt, nu skal jeg se porno og ikke Pokémon. Og så, da jeg blev lidt ældre, og det almindelige porno blev lidt for kedeligt, så kunne man jo så spejse lidt op med at sige Pokémon. Men nej, det viser at være virkelig irriterende, fordi ligesom, når jeg skulle til jobsamtale eller sådan noget, og jeg havde prøvet at komme videre og være sådan cool, nonchalant, teenage-gut, vi spørger, hvad vil du sige af dine svagheder? Så sad det jo lige på ryggraden, det der med sådan, ja, altså Dragon Types, dem er der godt til. Jeg tænker, så er virkelig dårligt til Ice Types. Så det sådan, jeg håber, I ved, hvad Pokémon er, fordi ellers så er det der, hvor man fanger små monstre og tvinger dem til at slå hinanden ihjel for pinden. Det er sådan et børnespil. Ja. Men apropos børn, så har vi nogen, prøv lige at klappe herinde, hvis man er forældre til små børn, sådan semi-små børn. Okay, der er nogle stykker. Jeg føler mere. Min søster har lige fået barn her sidste år, og det har fået mig til at tænke lidt over, hvad fanden man egentlig gør, når ens barn er sådan helt absurd irriterende. Du kunne ikke, i gamle dage, kunne du bare slå dem, sparke til dem eller et eller andet sindssygt, men i dag, du må jo slet ikke den slags, men børnene er jo lige så irriterende. De er mindst lige så irriterende, som de var dengang. Så jeg har været inde og lede efter et hul i systemet, og jeg tror, jeg har fundet det. Sådan. Ifølge den danske lovgivning, så må du først lovligt ændre dit eget navn, når du bliver 18. Men dine forældre, de kan jo bare gå ned og gøre det på kommunen. Så lad os sige, du har en lille pige, der hedder Emilie, som ikke gider at tage den fucking flyverdragt på, som du har bedt om 100 gange. Og den begynder at sidde lidt i armene der, kan du ikke bare... så er det jo altså fuldstændig ganske gratis, bare at tro hende med at sige, så skat, søde skat, nu får du den flyverdragt på. Ellers så går mig herfra ned i morgen tidlig og ændrer dit navn til Preben. Men søde skat, du kan godt lide at hedde Emilie, kan du ikke det? Jo. Ja, du vil ikke hedde Preben, nej, det vil jeg ikke. Og hvis hun er sådan rigtig irriterende, så kan du sagtens blive værre. Og sige sådan noget, Preben, det er måske et nedernavn, hvis man er en lille pige, men det kan sagtens blive meget værre. Altså, nej, fuck det. Den laver vi ikke. Jeg gider ikke stå her og sige, hvor mange banner. Men ja, så går vi videre til næste. Det jeg så har fundet ud, vi går lige tilbage til Pokémon en gang. Og så, ja, fordi jeg har været vikar i mit sabbatår. Og hvis der er nogen af jer, der har prøvet at være vikar på jeres gamle folkeskole, sådan lige efter gymnasiet, så ved I godt, at spændet mellem dig og sådan de ældste elever er ret småt. Så der er forholdsvis lille forskel på autoritet mellem vikaren og 9. klasserne. Og sådan lidt, jeg havde det sygt svært, fordi jeg skulle prøve at lægge Pokémon bag mig på en eller anden måde. Og sådan, men de snakkede om Pokémon.
Og jeg skulle være den her autoritet, så det var sygt svært i mig, fordi jeg vidste jo, det de sagde var forkert. Men jeg kunne ikke rette det. Jeg kunne ikke gå der, Bertram, prøv at høre, det hedder faktisk Blastoise, ikke War Turtle. Altså det som vikaren, altså jeg ville miste al autoritet med det samme. Så det Pokémon forfølger mig for evigt, det ved ikke, hvad jeg skal gøre. Ja, det er irriterende. Kan jeg nå en lille en mere, eller er det... Fedt. Fordi at jeg har nemlig talt med min mor om noget, som hun ikke forstår. Og det forstår jeg også godt, fordi jeg forstår det sådan set heller ikke helt. Men jeg forstår det bedre, end hun gør. Min generation kalder det med at lave ting seksuelt for at have noget. Man har noget. Og det må min mor ikke forstå, fordi for eksempel så, jeg havde kysset med en pige og spurgte, nej, har du så fået en kæreste? Og så måtte jeg sige, nej. Altså, der er ingenting. Og så kyssede vi lidt mere et par gange, og så siger hun, er I så kærester nu? Så siger, nej, nu har vi en flirt. Og så blev det sådan lidt vildt, og så knaldede vi, og så var det sådan lidt, at nu er I vel kærester? Så nej, nu har vi noget. Og så blev det ellers bare til, altså, først så bliver man altså eksklusiv, og så begynder man at have noget sådan rigtigt, og så til sidst, så bliver man kærester. Men alt det der, man har så meget mere, man har noget i lang tid, inden man bliver kærester. Det kan være flere år, hvor folk de insisterer på, at de ikke er kærester, de har noget. Det er sådan lidt irriterende, for jeg var altid typen, der ikke rigtig lavede noget. Overhovedet. Og det er sådan, dem, som der gerne ville lave noget med mig, følte jeg bare lige var min type. Det var altid sådan, det er dem, som der approacher mig i byen. Det er jo de der, altså sådan lidt store, pumpede, aggressive fyre, der spørger, hey, vil du noget med mig? Jeg tror ikke, det er min type. Men de kommer altid flyvende snart i folk, og så hey, vil du noget? Vil du noget? Ja, men ikke med dig. Du ligner et barn, der klæder sig ud som en voksen. Eller en voksen, der klæder sig ud som et barn. Jeg kan simpelthen ikke se det. Jeg kan se, du er jomfru, men det Jeg tror, det er sådan, altså, det, for mit synspunkt, jeg har jo den her omvandrende small dick energy. Og jeg gider heller ikke at lyve, så må man jo dress accordingly. Ja. Du ligner sådan en lille toddler i hvert fald. Ikke en mand, men okay, det stopper jeg. Jeg synes, det var rigtig godt. Også fordi, at nu snakker du om lidt nørdede ting, og det der med Pokémon. Og det fede er, at man tror 100% på det. Der var ingen, der sad og tænkte, sammen er han meget på Pokémon stadig, eller gør han? Men så sådan, ja, det kunne vi godt se. Men det er jo kanon, det er jo faktisk rigtig godt. Jeg ved ikke, om det er klart vand, men det er i hvert fald sådan rent stand-up-mæssigt rigtig godt at vælge noget, der passer til, hvordan du ser ud. Jeg får ikke at være... Så siger en Tourette-dame, du klarede alt for mig at slå børn, vil jeg lige sige. Bare helt op at køre. Hej børn. Folk var vanvittigt hjemme og siger, artist! Og så får de bare ikke. Jeg tror, du kunne finde på nogle gode navne. Det synes jeg sgu også er meget sjovt, det med, hvad skal man tro dem med, og så har du fundet på, hvad med et navn. Jeg synes, der kunne være noget ekstra sjovt. Det er meget sjovt at sige det med, at du tror med, så bliver du kaldt Preben. Det kunne også være meget sjovt, synes jeg, hvis du var sådan, det er jeg ligeglad med, ikke? Lige så bliver kaldt op i klassen, det ved Line, ja, og så Preben, det tror jeg kunne være så meget sjovt i hvert fald. Det med Preben kan jo bare se Line. Ja, anyway, nu går jeg hjem. Preben har ikke været sko i. Det er skrevet alle muligt på LinkedIn til gengæld. Anyway, du står godt på scenen faktisk. Er du meget rolig? Jeg vil lige træde et skridt længere frem.
Fordi at det godt virke sådan lidt, det er sådan rent igen sådan en lille stand-up ting. Du kan ikke være ligesom mig måske, men du skal finde din egen måde, men hvis du står sådan helt akavet op mod scenen, så virker det som om du ikke vil være der, så bare lige... Så man skal enten køre den hele vejen og lave sådan den der, eller sådan... Ja, lige der er rigtig godt for dig. For jeg tror ikke, du virker ikke sådan en tone, eller sådan, du ved, ud over scenen-typen. Så er det lidt meget, hvor du stod før, så tænker jeg, det passer ikke til din karakter. Så anyway, jeg tror mere, tænk over, hvor du står henne. Så hvis du står sådan helt krænget op, så bliver det sådan lidt usikkert måske. Jeg synes, på mine erfaringer har jo lært mig, at altså, når jeg tog alt tøjet af, der var folk sådan lidt skræmt. Så tog jeg sådan lidt og så hvis jeg besvimer, så skal jeg også lige have noget at falde ind i. Ja, tak. Først og fremmest, altså, du har jo ret høje tændinger. Game recognizes game. Fucking irriterende at lave min joke før, så det er Sigurd har en rigtig god joke om hans sovegrænse. det kommer man altså ikke til at lave. Jeg tror, du ville lave det, du sagde nej. Videre. Jeg tror ikke, du snakker om Kasper har også en dårlig hårgrænse, men han har råd til kasket, så det er det. Nej, jeg skrev ned, at jeg synes, du havde en rigtig original start. Jeg synes, det var fedt, du brugte, at nu vejer du så også til begge dine andre optrædener. Der er meget høje forventninger, så jeg synes også, det gik godt. Så det er fedt, du ligesom snakker om det, og ligesom snakker om noget, du kun kan snakke om i aften. Det synes jeg, det er modigt, og det kan jeg godt sætte pris på. Så gør det der med armen. Du står sådan og holder lidt om dig selv, sådan giver dig selv lidt en krammer, som om at det er sådan lidt ubehageligt at stå der. Det synes jeg, bare ud med hænderne. Bare, det skal du væk fra brystet. Ja. Maven kan godt bære sig selv. Det er så fedt. Nej, men jeg synes, det var virkelig sjovt, og jeg synes, det var meget... Du er også tyk, har jeg sagt det. Og andre sagde, jo. Ja. Ej, jeg synes, det er virkelig originale emnevalg, og det sætter jeg også pris på. Så godt gået, Kasper. Tak.